endnu, ikke? Lad os håbe det, Molly. Så hej Christa, og hej Hubert. I er her til Tembrana Refleksterapi hjemmetræningsprojekt. Og det er et projekt, der omhandler epilepsi. Så velkommen. Tak skal du have. Så Christa, jeg vil gerne have dig til sådan bare kort at beskrive, hvordan er Huberts anfald lige nu herinde i begyndte på det her projekt. Altså Hubert, han har nogle store anfald, og det har han haft med cirka sådan et års mellemrum. Og det får han, når han sover. Men han har også rigtig svært ved at falde i søvn, og han sover også uroligt om natten. Og det kunne godt tænkes, at det var epilepsien, der faktisk spiller ind der. Ja, sådan forskellige typer epilepsi. Ja. Det er ikke sådan, at han får store anfald om natten, men han sover bare rigtig uroligt. Og sådan absenceagtigt. Ja, det kunne du forestille dig. Sådan med lidt ryg og... Ja, han bliver spændt, Tom. Ja. Det gør han. Ja. Kan du sige bare lige kort, hvad er Huberts diagnose? Hubert, han har fået en hjerneskade ved fødslen. Ja. Ikke også? Så du har CP og dyskinetisk. Ja. Og ja. Så var det ildmangel? Under ildmangel, ja. Ja. Var det en lang og vanskelig fødsel? Nej, jeg blev sat i gang, og så er det medicinen, der gjorde, at min livmor bristede, og ja, så kan han ikke få ild, så fik de ham ikke hunden nok ud. Nej, okay. Og han, Hubert har haft epilepsi lige fra begyndelsen, eller er det noget, der kommer til senere? Nej, det fik han først, da han var 2 år første gang. Ja. Ja, og så fik han de store anfald. Han har altid sovet meget uroligt om natten. Ja. Eller snart ikke sovet. Ja. Hvor du måske ikke har været opmærksom på, at det også kunne være en slags epilepsi. Ja, men der har de i hvert fald ikke kunne måle noget på hjernen. Men de har prøvet mange gange, men ikke måle. Hvad medicin får Hubert så lige nu? Han får ikke noget medicin. Han får cellesalt. Ja, så det er noget, du selv har ligesom taget stilling til, at der skulle ikke medicin på. Ja. Har han aldrig fået medicin? Nej, han har kun fået til at stoppe anfaldene. Okay, altså det er solid. Ja. Ja. Okay, får han medicin for noget andet? Han får slet ikke noget medicin overhovedet. Nej. Det er også godt. Så er der chancer for måske bedre resultater. men også, vil du, sådan ligesom som mor til et barn med epilepsi, være med til at skrive under på, at det er snart det værste? Altså livsbetingelser, når der er epilepsianfald, og det virker meget forstyrrende. Ja, altså man er jo i hvert fald rigtig bange, og det gør man jo nok hver gang, når der kommer et anfald. Altså man er jo bange for at miste de her små børn i unger. Og hvis nu at du var mor til et barn, nu har du prøvet det selv, der havde 60 anfald om dagen, så er du sikker på, at det vil være meget belastende. Ja, for sådan der. Ja. Og at det også er udviklingshæmmende generelt. Ja. Ja, det er det jo. Ja. Ja. Meget. Ligesom at gå 2 skridt frem og 4 tilbage, når der så har været et anfald, ikke? Jo. Ja, en belastning på hverdagen, en stor belastning på hverdagen.
Ja, altså nu har vi jo ikke haft de der kæmpe anfald, men det er jo rigtig belastende, at han ikke sover godt, og at han har altså han tager jo måske en hel time til at lande for at falde i søvn. Ja. Ikke også? Og det er jo belastende. Ja, meget belastende. Hvad med Hubert? Er han god til at spise? Nej, Hubert han får sådan noget. Ja. Og han smager med sin mund. Ikke også? Sutter. Sutter, jeg så i går, at Hubert spiste fersken, eller? Fersken, ja. Ja. Han begyndte at smage på det hele, og vil rigtig gerne spise. Hvilket også er meget vigtigt. Ja, han vil rigtig gerne. Det er det heller ikke også, Hubert. Men tak for det, Christa og Hubert. Velbekomme. Tak også. Hej Lotte. Hej. Du er her til barn- og refleksterapikursus med din datter Alba. Ja. Ja, og det er et hjemmetræningskursus, et projekt, vi holder, som er specielt for epilepsi. Ja. Så hvor gammel er det, Alba, hun er? Hun er blevet 3 år her i marts. Hun er lige blevet 3 år. Ja. Og Alba, hun har blandt andet epilepsi. Ja. Kan du sådan fortælle om, hvordan er Albas mønster i hendes epilepsi? Ja. Altså, Alba debuterede med infantile spasmer, da hun var 5 uger, og så har haft et varierende forløb, eller voldsomt forløb, hvor vi har været på 8 sygehuse med diverse ting, og diverse anfaldstyper, og den sidste lange stykke tid har vi sådan kalkuleret ned til milde anfald, men stadigvæk mange om dagen, eller forholdsvis mange om dagen. Hvor mange om dagen? Har du sådan et nogenlunde fast? Det er meget varierende, og det er for en periode af gangen, og så ender det sig. Og vi har haft den bedste periode, vi har haft nogensinde, har været på 10 uger med 5 i ugen, og det har været fantastisk. Og så har vi andre perioder, hvor hun har 30 om dagen, eller ja. Alba, får hun mest anfald, når hun er vågen, eller når hun sover, eller begge dele? Jeg tror, der er meget at gøre med, hvad medicin hun får, for en gang fik hun altid i søvne, og lige nu får hun aldrig nogensinde, når hun sover. Nej. En gang fik hun i opvågning, men det får hun heller ikke nu. Nej. Lige nu er det i vågen tilstand, og det kan være tit, hvis hun rykkes fra noget til noget andet. Ja, indtryk af situationer. Ja, lige præcis. Eller hvis hun bliver forskrækket, eller hvis der kommer en lyd, eller nogen, der kommer ind ad døren, eller ligesom hvis hendes hjerne lige skal... Hun klarer sig faktisk fantastisk godt under det her kursus, fordi det har faktisk gået med så mange mennesker. Vi er over 40 mennesker i huset i dag. Fantastisk, ikke? Ja, det gør hun. Hun er ligesom, en stor bekymring. Ja, men hun er faktisk faldet rigtig godt ind, hvor det ikke ser ud som om, at det trigger hende så meget mere. Ja. Så det er i hvert fald positivt. Ja, det er en god start. Kan du fortælle om, hvilken noget medicin, som Alba får lige nu? Ja, hun får Cepralex, og der får hun forholdsvis meget. Og så får hun Solgran og Enovalon. Ja. Så du har faktisk været igennem hele spektret af forskellige epilepsimediciner i 3 år? Ja, vi har, i hvert fald kunne have været. Vi har været sådan meget strikse i forhold til selektiv. Ja, det har vi. Og vi har også haft nogle gode andre forældre, som har været på år længere fremme, som har lignende sygdom og forløb. Og vi sådan har prøvet at tage deres løsning, i stedet for at skulle igennem 10 først. Så du men har, vi har prøvet en del, Du har en fornemmelse af, at medicinen påvirker også negativt? Meget negativt. Altså egentlig er vi sådan meget ambivalente med medicinen. Ja. Altså der er både bivirkninger, men jeg tror også udviklingsmæssigt, så kan det på nogen måde sætte lige så meget i stå, som andet. Ja. Så det er en balance. Det er jo det, vi oplever. Ja. Så det ville være en drøm for jer, hvis vi kunne gøre Alba medicinfri. Ja, det ville være den største drøm. Ja. Eller største. Det vil i hvert fald være fantastisk. Altså, det gør vi noget for trivsel også. Ikke? Ja. Så du er ligesom meget enig i, at epilepsi faktisk er et stort problem i hverdagen? Det er det største. Altså, vi har en... Ja, det fylder alt i hverdagen. Ja. Og det gør det jo for alt, altså både for Alba og for familien. Og alt. Det fylder på alle sociale ting. Og enorm belastning. Ja. Man står lige og skal tage moster Karens fødselsdag, og så pakker man ud igen og bliver hjemme. Ja. Eller tager på hospitalet. Ja. Lige præcis. Sådan er dagligdagen. Og det er meget, altså meget, meget, meget stressende for alle. Ja. At man, også at man skal holde øje med et barn hele tiden. Og, Dag og nat. Ja. Så det er meget i fokus, og det er et meget vigtigt objektivt. Ja, bestemt. Altså, det er også en af grundene til, at hun ikke er i institutionen, fordi vi ved, at de kan ikke holde øje med hende. Altså. Nej. Kan du sige sådan kort, hvad er det for en sygdom, Alba, hun har? Hun har, hun er født med noget, der hedder tuberøs sklerose, som gør, at
kroppen danner tumorer i forskellige organer. Der er en masse i hovedet, som gør, at hun så, det er dem, der laver epilepsien. Og har så også fået nogle i nyrene, og det kan være i hjerte, altså, det kan være på huden, det kan være i øjne, det kan i nyrene, i alting. Lungerne? Ja. Overalt? Hun har, ja, hun har i hovedet og i nyrene. Og nyrene er noget, vi først har fået at vide her i marts. Så hver år, eller hver halve år, på forskellige organer, er hun til scanning, MR-scanning eller en ultralyd. Og det kan kun blive værre, kan man sige. De forsvinder ikke. Så enten er det status quo fra sidst, og så er det det bedste svar, man kan få. Eller så er det nogle værre. Og så er der forskellige ting, man så skal forholde sig til. Behandlingsmæssigt og, hvad skal man sige, undersøgelsesmæssigt. Ja. Får hun noget andet medicin end epilepsimedicin? Nej, der er ikke rigtig noget medicin. De er i gang med at forske med noget gammel kraftmedicin. Så, ja. Ja. Hvor siger du, når du siger Alba har i hovedet, ved du præcis i hvilken hjernedel, i hvilken hjernelap? Hun har en større, altså tuberose knuder er noget forskelligt. Der er tre slags, og det er sådan meget teknisk. Men der er en stor en, som sidder tæt på det motoriske center. Ja. Og udover det, så har hun bare rigtig mange små i alle lag. Altså rigtig mange små. Ja. Så mange er de ikke til, og det siger ikke 10 eller 20. Og har man registreret nogle steder i verden, ved du det, at man har kunnet for eksempel stoppe en proces af den slags? Det ved jeg faktisk ikke, men jeg ved, tænker, at det, den medicin, som de arbejder på, det er det, de ønsker at opnå med den. Ja, det er, at kunne stoppe processen. Pause-processen. Ja. Og eventuelt få dem til at skrue. Nu er det jo en genetisk sygdom. Ja. Er der nogen i jeres familie, nej, der overhovedet ikke? Nej, der er to tredjedel af tilfældene er nyopstået. Ja. Og vi er, ja, hun er så på det ukendte gen, der findes på tre, så vi er gentestet, men vi har ikke et gensvar. Fordi hun, de mener, der er et tredje gen, som tuberose skal være på. Det er, ja, det er noget, selv ja, lægevidenskaben ved meget lidt om. Ja, lige præcis. Ja, men vi, som udgangspunkt, så er det ikke noget med nogen af os at gøre. Vi har ikke det eneste symptom. Nej. Så. Nu kunne du tænke dig selv, hvordan var din graviditet for eksempel? Helt fuldstændig. Ja. Fuldstændig efter bogen. Hun er født på dagen. Vi var i 3500. Ja. Og din graviditet var normal? Ja. Ja. Ingen problem. Du har ikke selv fået medicin for eksempel, mens du var gravid, ja, eller været i forbindelse med noget, hvor hun kunne tænke sig nogle giftstoffer, oh, ja, eller et eller andet, eller heller ikke din mand. Nej. Nej. Ja. Nå, men vi er så her for at se, om vi kunne ændre på i første omgang epilepsien, ja, og lade os se, hvad der kunne ske med andre ting. Ja. Så det bliver meget spændende at følge og se, hvordan det kommer til at gå. Ja. Ja. Så vi er meget glade for at se Lotte og Alba her til vores projekt. Jeg tror, at du har været en af dem, der også rigtig har gået og ventet på, at det skulle ske. Ja. Så vi er glade alle sammen. Vi er glade alle sammen, ja. Men det bliver spændende at høre, Lotte. Tusind tak. Hej Mia. Hej. Du er her til Tembrana-terapi. Hjemmetræningskursus sammen med din mand Martin og med din datter Isabella. Yeah. Ja. Og det er jo så et epilepsiprojekt det her. Det handler rigtig meget og har rigtig meget fokus på epilepsi. Yes. Hvor gammel er det Isabella hun er? Hun fylder 5 her den 2. august. Ja, og Isabella hun har blandt andet epilepsi. Ja, det har hun. Og kan du sige lidt om, hvordan er Isabellas anfald? Er der sådan et mønster i den de sidste tid her, inden vi er kommet til det her, til barnekursus? Ja, altså typisk så har hun 1-2 anfald om dagen, store toniske anfald med toniske spasmer. En serie, som varer 5-7 minutter. Nogle gange så er der noget motorisk uro med i, men generelt så er det tiden, vi sådan tager udgangspunkt i, at det varer de der 5-7 minutter, hvor hun kramper. Ja. Du siger om dagen, så mener du, at hun får hun typisk anfald om dagen, eller får hun dem i forbindelse, når hun sover? Hun eller? Får dem om dagen, de store. Ja. Så har hun en masse myoklonier i løbet af dagen. Og så har hun enkeltstående toniske spasmer i løbet af dagen. Og om aftenen, når hun så skal sove, sådan typisk ved indsovning, ja, så får hun nogle små serier af noget myokloniværk. Ja. Vi kan se, at hendes hjerne spastiske er på over. Ja, når hun skal til at slappe af. Ja, præcis. Så det er som i gennemsnit 2 store anfald om dagen. 1-2, yes. Ja. Hvad er det for noget medicin for Isabella? Jamen, hun er kommet ned på kun
at få Keppra og inobolon. Okay, ja. Det vil sige, at hun har fået mere før? Hun har fået op til 4 præparater. Hun har været igennem 3 gange prednisolonkure og mod infantile spasmer og ja, mange forskellige typer medicin. Ja. Men vi kan også se efterhånden, som jeg har lært hende, at mere medicin kan også give flere kramper. Ja, så det er ikke sådan, det altid har været særlig positivt med mere medicin? Langt fra. Vi var meget, meget naive i starten. Svelle var 7 uger, da hun fik epilepsi. Og vi tænkte egentlig bare, at vi kunne jo ikke holde ud og kigge på det, så de skulle jo bare medicinere hende, så de gik væk. Men de første 2 år af hendes liv var hun helt fuldstændig passiv på grund af medicin. Ja. Og det er jo heller ikke noget, liv at leve. Nej. Så det er noget, der lyder tiltrækkende, hvis der findes en metode, som er mere naturlig, eller som er helt naturlig, som ikke har nogen indflydelse på den måde. Nemlig. Meget ja. Attraktivt. Ja, meget virkelig. Ja. Nu siger du det selv, det er jo ikke noget liv at leve. Er det rigtigt forstået, at epilepsi, det er virkelig noget, der ændrer på hverdagen? Der kan være mange andre problemer med handicappede børn, men at epilepsien på mange måder virker totalt blokerende på det er ødelæggende for en familie. Ja. Altså, vi har jo en multihandicappet pige. Hun kan jo ingenting selv og kræver pleje og overvågning 24 timer i døgnet. Men at have et handicappet barn er ingenting i forhold til epilepsi. Nej. Det er det, der ødelægger alt. Ja. Ja. Man kan ikke planlægge noget overhovedet. Intet. Nej, man ved ikke, når man stopper om morgenen, og man kommer til moster Karens fødselsdag, eller om man ender på hospitalet, eller hvad der sker. Ja, nemlig lige præcis. Og det er jo det, der er også er svært for omverdenen at forstå, at vi 9 ud af 10 gange siger, jamen vi kommer ikke, Isabella har lige haft et anfald. Eller, ja. Ja, det er svært, det forstår folk ikke. Nej. Folk kan se, hvis man er handicappet, men de kan ikke se, hvad epilepsien ødelægger. Nej. Og det er også lidt en af grundene til, hvorfor vi har lidt mere fokus på epilepsi, fordi vi ved som terapeuter det. Det er det, der er. Kan du sige lidt om, hvad er det, der Isabella fejler? Jamen, hun har en sjælden genfejl, der hedder CDKL5. Det betyder tidlig epilepsi. Isabella, hun var 7 uger, da hun fik det. Det er en mutation på hendes X-kromosom. Der gør, at det protein, der mangler, der skal dannes og sendes til hjernen, og det mangler hun. Det gør, at hun er fysisk og psykisk udviklingshæmmet. Ja, man har ikke noget medicin, der kan gå ind ligesom at erstatte det protein, som hun ikke selv danner. Der bliver forsket i det i Italien, og de er faktisk kommet meget, meget langt, men det er jo stadigvæk meget, meget langt fra os. Ja, inden man finder frem til. Ja. Og så ved man heller ikke, om det nu så kommer til at virke. Det er jo også det. På alle ens og perfekt. Og vi er jo kun 7 familier i Danmark, og er den ene desværre gået bort. Ja. Men selvom det vi er så sjældent. Få, så er vi stadigvæk meget forskellige, eller ja. Pigerne er. Er der nogen i jeres familier, der har nogle lignende? Nej. Og både mig og Martin er blevet testet. Ja. Både sådan hver for sig og sammen, og der er ingenting. Altså, nej, man finder ikke noget hos jer rent genetisk, der kunne forklare, hvorfor jeres barn har det. Det er helt tilfældigt opstået. Ja. Må jeg godt spørge dig, før du fik Isabella, havde du da et arbejde? Ja. Og hvad arbejdede du med? Jeg er uddannet multimediedesigner. Og designer? Kontor. Ja. Jeg sad på kontor for min svoger og lavede almen kontorarbejde og så en masse kreativt med hjemmesiden. Ja. Så du har ikke arbejdet med noget, som måske er noget med nogle giftstoffer at gøre og sådan nogle Intet. Forskellige ting. Og hvad med Martin? Han er blevet uddannet shippingassistent og arbejder på havnen. Og ja. Bagefter er han uddannet bankassistent og arbejder med bank. Ja. Og så før har han heller ikke været i kontakt. For eksempel, Intet. Det er bare et spørgsmål, man kunne forestille sig, hvis der ikke er nogen genetiske forklaringer på, hvad sker der her. Ja. Hvad er det så? Kunne man forestille sig for eksempel nogle forgiftningsprocesser i ens arbejde eller et eller andet. Nej. Og din graviditet, den var helt normal? Helt fuldstændig normal. Jeg havde en hård fødsel. Ja. En lang fødsel? Ja, 25,5 timer og så et akut kejsersnit til sidst. Ja. Lidt usædvanligt. Vi var meget uheldige. Jeg havde en meget dårlig fødselslæge. Især jeg har også været i avisen, da hun var helt lille. Ja. Da det gik sådan lidt små galt for ham. Hun fik et stort hul i hendes hoved, da hun blev født, på grund af en sugekop. Som svubbede af, der ikke skulle svubbe af. Og så hun lå faktisk på neonatal de første 4 dage, og havde kramper på anden dagen.
to små, hvor hun fik fingermal allerede. Du kunne ikke have en fornemmelse af, måske, at det problemet allerede er opstået der? Det troede vi jo. Ja, indtil I fik det. Men MR-scannen der og så videre og så videre, ja. Og det kunne se, at det var ikke en fødselsskade. Det er genetisk bestemt det hele. Ja, men det var også en hård medfart oveni. Og have en genetisk fejl, ja, det lyder voldsomt 25 timer, det skulle en fødsel aldrig tage. Nej, det var lige lovligt. Og så fik jeg egentlig at vide, da han kom ind, at nu måtte jeg få kejsersnit. Og så kom han så tilbage til mig 2 sekunder senere og sagde, at der var lige en før mig, så jeg skulle lige gispe i en time og kvarter mere. Ja. Det var meget voldsomt, ja. Nå, men nu er vi her for at se, om vi kan gøre noget positivt for fremtiden og måske få sat lidt styr på mange af de ting for jer som familie og selvfølgelig for Isabella. Ja. Så det bliver meget spændende. Vi glæder os helt vildt. Altså, vi har jo allerede set noget positivt efter en behandling. Ja. Hendes søvn. Hun sov i nat. Det ja, jeg så, hvor glad I så ud. Det var helt fast, det ja, det kunne jeg se. I var helt høje, da I kom. I har fået sovet. Mm. Og man kan bare se sådan noget netop, som andre mennesker ikke taler over, kan se og ikke kan forstå. Mm. Altså noget bare med ikke at kunne sove, det er jo et enormt problem. Man kommer rigtig meget ud af balance og bliver rigtig meget stresset af det. Også fordi Isabella, hvis hun endelig sover, altså hun sover måske maks 5 timer på et døgn. Hun sover ikke løbet af dagen, hun gør det om natten. Ja. Men man kan se, at det epileptiske, det ligger stadigvæk som sådan en eller anden elektrisk spænding hele tiden, fordi hun når aldrig falde i den dybe søvn. Nej. Og det gjorde hun i nat. Hun lå, du ved, som en spædebarn. Hun var helt færdig. Ja, det var så dejligt. Det har vi jo set før. Jeg tror, jeg kan ikke huske, at vi har fortalt dig, men vi har jo Nora over i København. Efter nummer 2 dage, vi havde været på kursus, så sov han for første gang i hans liv 11 timer. Og fantastisk. Det har han stort set gjort lige siden. Og han var jo også sådan et barn, der var vågen hver time eller sådan noget. Så det var også luksus pludselig for forældrene. Og få sovet 11 timer. De var helt bange på, at der var sket noget med ham. Ja, det er klart. Ja. Også fordi hverdagen er så hård, ikke? At søvnen den betyder altså bare meget, hvis man skal tage. Det er jo logisk. Altså, det er jo faktisk en torturmetode. Man kan godt forstå, at de bruger det som tortur. Ja. Og vække folk hver gang, de falder i søvn, så ja, i nogle perioder, der føler man lidt, man står op med tømmermænd hver dag. Ja. Så får man en time der, en time der. Men det bliver bare så spændende, Mia. Vi glæder os. Ja, det gør jeg også helt vildt. Det er så spændende. Så vi ses igen. Det gør vi, bestemt. Det er godt. Tusind tak. Velbekomme. Så, hej Rikke. Du er her til temperanerefleksterapi hjemmetræningskursus med din datter Fenja, som er hvor gammel? Næsten 2. Og det vi har her, det er et specielt epilepsiprojekt. Og du er så her, fordi Fenja, hun blandt andet lider af epilepsi. Kan du beskrive lidt om, hvordan lige nu og her er Fenjas anfald? De er, hvad er det for en type anfald, og hvor tit hun har dem? Hun har toniske spasmer, hvor hun i starten er meget tonisk, meget stiv i kroppen, og så går det over og bliver sådan i serier efterfølgende, hvor hun stivner op, og så kommer der en lille pause, og så stivner hun op igen. Yeah. Og hele serien, fra hun starter til hun slutter, den varer mellem 8 og 13 minutter. Ja. Yeah. Er der sådan et mønster i, hvor tit hun har det? Vi inde i en lille bedring nu, hvor hun er nede på at have et sted mellem 4 og 8 anfald om ugen. Men ellers er det dagligt. Ja. Er det mest, når Fenja er vågen, eller når hun sover? Ja, de kommer i forbindelse med søvn. I opvågning og indsovning. Ja, i de faser. Som regel i indsovning. Ja, indsovningsfasen. Ja. Ja. Så om du, altså, i løbet af dagen, der er det ikke der. Hvis hun tager sig en lue i løbet af dagen, så kan så det gør det også. Det. Ja. Så det er både dag- og natlure. Ja. Ja. Hvad medicin får Fenja? Hun får Ofrilon 2 gange 150 mg. Og så får hun Sabalex 1100 mg. Og så er hun på ketogendiæten. Ja, ketogendiæten. Og hvad ellers? Får hun noget andet medicin, altså på andre ting? Nej. Nej. De medicintyper, hun får nu, det har hun fået igennem en længere periode. Ja. Ja. Vi har snakket om, at hun skal til at trappe ud af Sabrevex, fordi at vi har indtryk af, at hun ikke har mulighed. Du ser ikke rigtig nogen forandring, om hun får det eller ej? Nej.
Okay. Kan du sådan kort beskrive, hvad der er sket for Fenja? Hvad er hendes diagnose, for eksempel? Fenja, hun har en genfejl på CDKL5-genet, der gør, at hun lærer meget langsomt. Hun har enormt lang tid om at lære tingene. Så hun er på udviklingstrin, der svarer til en 6-måneders barn. Ja, i stedet for de 2 ja. År, ja. Hun er. Ja. Men du ser fremgang hos hende? Ja, hun udvikler sig. Det tager bare meget længere tid ja. End hos normalt udviklede børn. Ja. Og du ved måske også godt, at epilepsien blandt andet gør også ligesom sit det, til, at ja, det går langsommere, det og klart. Måske og også medicinen. Medicin, ja. Også være med til. Ja, det er den. Påvirker jo hjernen alt sammen. Ja. Men tak skal du have, Rikke. Ja. Så håber vi, at næste gang jeg filmer dig, at du har noget positivt at fortælle os. Det håber jeg også. Ja. Ja. I hvert fald så kan vi bekræfte her, det synes jeg er meget vigtigt, at vi var lidt i tvivl, om vi kunne komme til at arbejde med Fenjas ansigte, fordi hun også er ligesom hypersensibel og måske ekstra i ansigtet i forhold til andre steder på kroppen. Men vi kan sige, at det har gået ud over alle forventninger, at Fenja ligefrem nyder det og slapper af, og det er en total relax for hende. Ja, det er helt fantastisk. Så, ja. Så det er i hvert fald den første overraskelse. Det må man sige. Ja, det er godt. Ja. Hej til vi ses igen. Hej. Hej Susanne. Hej. Du er her til Temprana refleksterapi hjemmetræningskursus med din datter Melina. Ja. Og temaet er epilepsi. Ja. Ja. Hvor gammel er det, Melina, hun er? Hun er lige blevet 5 år. Hun er lige blevet 5 år. Ja. Kan du beskrive lidt jeres situation med Melinas epilepsianfald? Ja, hun varierer meget i hendes anfald. Hun har lange perioder uden anfald. Vi tror, der er noget hver nat. Men lige for tiden har hun rigtig, rigtig mange spasmer eller myoklonier, og hun kan have dage, hvor hun har 5, hun kan have dage, hvor hun har 80. 80? Ja, 80. Mellem 5 og 80? Ja. Ja. Og så har vi dage, der går helt bananas, hvor hun har nogle toniske spasmer, og dem kan hun have op til 100 af om dagen. Ja, og der er ikke sådan noget rigtig fast mønster i, hvor det for eksempel kommer? Nej, overhovedet ikke. Det er meget forskelligt. Der kan være langt imellem dem nogle gange. Ja, ja. Jamen, vi har haft 3 måneder uden anfald, og så har vi haft 3 måneder med anfald hver dag. Men altså, for alle dage gælder det, at hver nat har hun har 24 timers aktivitet i hjernen. Ja, hun slapper aldrig fuldstændig af. Aldrig. Nej, hun sover aldrig. Hun bliver vækket af anfald hver nat. Ja, det bliver. Eller forstyrrelse hver nat. Ja. Ja. Okay, så hvilket noget medicin får Melina? Hun får Keppra, og så får hun Orferin, ja. Og så får hun Nitrazepam, som er et gammelt præparat. Ja, jeg kender det godt. Ja. Så hvor længe har hun fået det? Jamen, der bliver skiftet lidt, afhængig af, hvordan hendes anfald er. Men det sidste har hun fået det sidste år, i den kombination, hun får. Ja. Du har været igennem flere forskellige kombinationer. Jeg tror, vi har været på 14 forskellige. Ja, i løbet af en 5-årig periode. Ja. Startede Melina med at få epilepsi lige fra begyndelsen, da hun blev født, eller er det noget, der kommer til senere? Det første anfald, hun havde, det fik hun, da hun var 5 dage gammel. Så det var fra begyndelsen? Ja, fra starten. Okay, og hvad er det for en sygdom, hun har, hun lider af, Melina? Jamen, hendes grundlæggende sygdom kender de ikke nu. Det vil sige, hun har ikke fået nogen diagnose? Nej. Den eneste diagnose, vi har på papir, det er infantile spasmer og multifokal epilepsi. Ja. Og så psykomotorisk retarderet. Ja. Er der noget med autisme? Hun ligger nok også inden for spektret, men er nok så dårlig motorisk, at det har de svært ved at vurdere. Ja. Men det ser sådan ud. Ja. Ja. Der er et autistiske træk. Det er der i stor grad. Men det er jo mange gange en konsekvens af den samlede situation, ikke? Ja. Autismen, ja. Så det er sådan, hun er født. Og har du andre børn? Ja, hun har en storebror på 6 år, og en lille søster, der bliver 1 år nu her. Ja. Og de er fuldstændig, det har gået godt, der er ikke nogen sygdom der. Nej. Har du noget indtryk af, hvad der er sket?
Ja, Melina, er der noget med, at din graviditet og din selve fødslen, var den normalt? Det var normalt. Det hele har været normalt. Hun var ikke helt frisk, da hun kom ud. Hun var grålig og knirket. Ja. Og fik lidt ilt. Har du gået over tiden, eller har fødslen været over? 15 dage over? Ja. Ja, okay. En stor pige. Hun vejede 4500. Ja. Hun er stadigvæk en stor pige. Stadigvæk en meget stor pige. Ja. Hvordan fungerer hun så ellers i hverdagen? Har hun god appetit, for eksempel? Meget god appetit. Ja, jeg ser. Hun er rigtig madglad. Ja, at hun spiser vældig godt. Spiser mange gange og rigtig meget. Ja. Godt. Og du laver anden terapiform med hende, anden hjemmetræning? Det er sådan lidt både over, fordi hun er i børnehave. Ja, og så får hun vi træner ikke efter en bestemt metode, men i børnehaven får hun karlsted. Ja. Det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske med Melina de næste måneder. Tak skal du have, Susanne. Selv tak. Så, hej Jette. Hej. Du er Tobias mor, ja. Og du er her til et Tembrana Reflex hjemmetræningskursus, der handler om epilepsi. Kan du fortælle bare sådan lidt kort om Tobias? Ja, Tobias han er 2. Da han blev født, der fik han lavt blodsukker efter fødslen, og så har han fået en hjerneskade, og har det meget fået meget svært, vil jeg sige. Og det har han haft siden han blev født? Det har han. Så det er noget, du ligesom har døjet med? Han fik de første anfald, da han var 3 dage gammel. Ja. Så I har virkelig været inde i den her epilepsiverden? Ja. Og lige nu, hvordan ser situationen ud lige præcis nu? Tobias har lige været indlagt, ved jeg. Han får stesoleret minimum 2 gange om dagen. Ja. Har fået det den sidste måned. Ja. Har anfald hele tiden. Får han kun stesoleret, eller får han andet? Han får meget medicin. Ja. Kan du huske, hvad de hedder? Han får Keppra, Sabrolex, Prednisolon, Leversal, Tobimax, og så får han kalium, klorid og nogle vitaminer. Ja, det er også en ordentlig omgang. Ja. Har han fået, nu har han været indlagt, fordi hans epilepsianfald havde ændret sig, eller var blevet kraftigere, eller flere? Det er nogle andre anfald, han har nu, som har vist sig at være statusanfald, som de har set på EEG. Okay. Så har han fået nyt medicin? Han er blevet sat op i Tobimax og Keppra. Ja, sat op i styrken, så han har den samme medicin, men han er blevet sat op i styrken. Ja. Kan du sige sådan lidt om, hvor mange anfald har Tobias, som, hvis vi skal sige per dag, per uge, er der sådan en mønster i det? Han har det rigtig skidt om tirsdagen. Han får prednisolon om mandagen, om det hænger sammen, det ved jeg ikke. Men altid om tirsdagen? Ja. Og han får kun prednisolon om mandagen? Ja. Tirsdag der har han anfald hele dagen, og så flyder det sådan ud hen ad ugen. Hans bedste dag, det er fredag. Ja. Men hvad han har anfald i løbet af en dag, det er cirka 20-30. Ja. Hvad er det for, kan du klassificere anfaldene? Er det krampeanfald og absencer? Og, det eller blandet? Ja. Det er krampe. Ja, altså han har rigtig mange absencer. Ja. Og så får han de anfald, hvor han lukker helt sammen med øjendrejninger, og så kramper han i hele kroppen bagefter. Ja. Og hvor lang tid varer det? Er det også typisk, eller er det også meget forskelligt? Det kan svare fra 10 sekunder til 1,5 minut. Ja. Og så ligger han med øjenbrændinger bagefter. Ja. Har Tobias flest anfald, når han sover, eller når han er vågen? Når han er vågen. Når han er vågen. Ja. Så når han sover, har han måske generelt ikke nogen anfald? Ikke når han sover om dagen. Jeg ved ikke, om han har om natten. Nej. Jeg vil spørge dig for eksempel om nogle helt generelle ting. Fungerer Tobias tarmsystem? Kommer han på af med afføring? Han får Mobico. Ja. Ja, ellers hvis han ikke får Mobico, så er han hård mave. Ja. Hvordan er hans søvnmønster? Det er egentlig rigtig fint. Han sover om formiddagen, og så sover han lidt om eftermiddagen og så om natten. Ja, så han har et godt søvnmønster. Ja, det har han. Hvad med hans appetit? Den er blevet mindre, efter han får Tobimax. Ja, efter man har ændret medicinen. Ja. Har han nogen former for allergi? Nej, det har han ikke. Nej. Er han sådan et glad barn, du kan have en kommunikation med og øjenkontakt med? Jeg har ikke øjenkontakt med ham, men han er glad. Han reagerer på det, vi siger, og hvis vi griner, så griner han med sammen med os. Så der er en vis forståelse? Det er der. Ja.
Men han taler ikke, han har ikke nogen sprog. Han har nogle lyde for, altså hvis han er sulten, og hvis han er ved at blive ked af det, eller inden han får anfald, så griner han også rigtig meget. Ja. Han kan sådan begynde at kende, hvad det er, han laver. Ja. Ja, jeg forstår det. Okay, det var dejligt at høre lidt om, hvordan Tobias situation er. Og det vi vil prøve, det er selvfølgelig at sammenligne med, hvordan det nu ser ud for eksempel om 3 måneder også. Ja. Tak skal du have, Jette. Tak.